Så fik det varmt. Ja, det må vi dele. Vores næste talent, han er 17 år gammel og kalder sig selv for en nørd. Nørden, han kommer fra Albertslund, og han hedder Niklas. Jeg hedder Niklas. Jeg kan godt lide dit kostyme. Hold da op, er det en kostyme, eller ser han virkelig sådan der ud, for han ligner jo en nørd. Man tror ikke, der kan komme noget godt ud af det her. Og så lige pludselig springer sikkerheden selv. Der stod vi over for en finaldeltager. Hvad er nu det her for noget? Han gået for vidt, og så har han revet t-shirten af, og så begyndte han at danse. Så var jeg solgt. Altså, jeg har sgu aldrig set noget på det niveau. Det må jeg påstå. Det er stor kunstmester. Niklas har hele pakken. Han er et naturtalent, altså. Han kan underholde sit publikum. Den unge mand, han flytter noget i mig. Jeg skulle lige få lyst til at flytte den fregnede krop op og gå i gang. Det er godt. Det havde jeg slet ikke regnet med. Slet ikke regnet med. Heller ikke på den måde, jeg kom videre. Slet ikke. Jeg regner med, at Niklas klarer den. Jeg glæder mig. Nu skal vi tilbage på skolebænken sammen med Niklas. Kiss, David. Let me holler at you, you so hot. I'm king of the town, you can take a look around, baby, bend around, dollars in the spot. I got money on it, baby girl, no problem. You roll this on it, let's get McDonald's. It's TP and CD, I'm a nappy boy. Yeah, baby. Yeah. Niklas, den er mine damer og herrer. Kom herhen. Den vil så gerne kunne det der, ikke? Jo, det vil man. Den vil gerne kunne det. Peter! Niklas' forvandling var klar. Er din mening også det i aften? Det er fandme, fordi jeg elsker det her program, og i stedet for den konkurrerende kanal med nogle halvfede, afdankede kendtiser, der tja. Det er folket, det er ungdommen, det er nytænkning, har siddet med. Ja. Rene ord. Julie Steinke. Hvad siger du til Niklas? Jeg kan ikke få nok af dig.
simpelthen, jeg kan ikke få nok af dig. Jeg vil se dig hver dag hele tiden, 24 timer i døgnet. Du er bare fantastisk. Du har, jeg har sagt det før, du har det, der skal til. Du er bare... Martin Hall, man kan jo godt sige, at da vi startede med Talent 2008, der var dans ikke ligefrem din favorit. Nu er vi 10 programmer længere henne. Hvordan er temperaturen på dansbarometeret? Det er det stadigvæk ikke. Og det er det, jeg synes er så imponerende dig, Niklas. Jeg hader dans. Jeg hader det som pesten. Jeg har jo ingen krop, det ved alle efterhånden. Men du har altså en sikkerhed og en autoritet, der er imponerende. Første gang jeg så dig var nok der, hvor den ramte renest, fordi jeg var så overrasket. Men med metaforer, som ingen børn heldigvis skal forstå. Du tørstede, så det brune mønte en kasse viner en uge frem. Tak. Niklas, har du en kommentar til dommerne? Nej, i hvert fald. Peter, ræk med din hånd. Jeg kan godt lide dig. Det er kærlighedserklæring på kærlighedserklæring. Synes du, at Niklas skal vinde Talent 2008, så skal du i gang med mobilen. Det er Talent 3, du skal sende til